Brønshøj Nordvest for at sammenligne bydelene, finde skævheder og høre borgernes meninger. Brønshøj er et hyggeligt og roligt villakvarter med pæne huse, mange børnefamilier og en masse gode forretninger. Men lige over på den anden side af Utterslev Mose ligger kvarteret Nordvest. Nordvest er et belastet ghettoområde med en masse lejligheder, byggepladser og graffiti. Næsten alle, man ser på gaden, er af anden etnisk baggrund. Heartbeats fast, colors and promises. Det er ikke godt til familieområdet her. Nej. Det er der, man kan mere her. Der er mange hvad? Kriminelle folk. Og spørgsmålet umiddelbart ved, at man har mere ulemper i Nordvest, end man har i Brønshøj. Ja. Der er større bandemiljø der. Ja, det tænker jeg. Jeg synes måske, ud fra hvad jeg kender til begge dele, at Brønshøj er sådan lidt mere roligt. Ja. Nordvest er sådan lidt mere sammenlignes med det der sted. Jeg kan bare bedre lide Brønshøj med det Nordvest. Den gennemsnitlige levealder i Nordvest er lige så lav som i Albanien, med 69 år for mænd og 76 år for kvinder. Og vi har et bud på. Langt med al den her forurening, og de taber, der bor her, ikke? Fordi vinderne, de får jo hørsret, og klampen var. Altså, de mennesker, som bor i Nordvest, vælger jo sodavand, produkter, som gør, at du skader din krop mere. Jeg tror, det er fordi, at der er rigtig mange ældre, som drikker rigtig meget i Nordvest. Det gør også, at folk ikke lever så meget så længe. Det er nok, fordi de har det godt herovre. Det er nok derfor. Ja. Det vil jeg kigge på, ikke? Men der er lidt mere penge og så lidt mere muligheder, ikke? Så tror jeg, det har det godt. Vi er gæt på, ikke? Hver femte beboer i Nordvest lever for under halvdelen af den typiske danskers indkomst. Brøndbykirken i Nordvest er meget større og flottere end i Brønshøj. Men lige ude foran dørene sidder alle de hjemløse i små grupper og rører hash. De har nok fortjent det på en måde, ikke? Ja. Ja, det er det. Men det er vel fordi alle skal vel have lige mange penge til, hvis det er til skoler og daginstitutioner og alt sådan noget, så synes jeg, det skal være lige for det. Det er vel altid uretfærdigt, men det er jo igen et spørgsmål om, at der hvor der er nogen, der har lidt overskud, det er der, hvor de andre job skal være hen til. Ja. Så det vil sige, at hvis du har en lav løn, så er du selvfølgelig på den, hvor lejligheden er bygget, det er det også desværre i Nordvest, så trækker det systemet ned den vej. Nordvest er rig på fattige, som mange siger. Antallet af ensomme er højere i Nordvest end i regionen på gennemsnit. Hver 10. har begrænset kontakt til familie og venner. af mændene i Nordvest har et risikabelt alkoholforbrug. Gennemsnittet i hovedstaden er 33%. Jeg ser nej. Du ikke med filmet, så hold din kæft.
Nej.